Hej alle sammen. Så i dag der vil vi gerne lave en video, og det er sådan en Asgers video, fordi vi har fået utallige mange spørgsmål på Instagram. Så vi tænkte, at vi ville lave en video, hvor vi sådan siger tingene. Ja. Ja. Sådan sidst. Nå, men det første det er, hvorfor noget undertøj har I på lige nu? Jeg har sådan sort. Det er Ja, sort jeg har lige. faktisk nogle grå nogle på, og så står der sådan, står vist Monday på dem eller sådan noget. Men det er jo ikke mandag i dag. Nej, det er fordi, jeg kunne ikke finde lidt af fredags. Okay. Okay. Hvor gammel er I? Jeg er 14 år gammel. Jeg er også 14 år gammel. Og hvad fanden snakker jeg med? Jeg skulle da 15. Hun er lige fyldt 15, Ja. så det er sådan lidt... Jeg er også drømmekæreste. Jeg har en kæreste. Jamen, din dumme kæreste. Hvordan vil du gerne have det skulle være? Hvis det var sådan rigtig... Sådan... Og jeg ikke sådan var forelsket lige nu. Skulle han være brunhåret, og han skulle være brun, og han skulle ligne Justin. Og, Eller Neil. De må også gerne være jeg skulle blondiner. sige Nia. De må også gerne være blondiner med blå hår. Altså, de skal bare... De må gerne have blondiner med blå hår. Oh my god. Ja. De må selvfølgelig gerne være blondiner med blå øjne, mener jeg. Ja, og sådan, jeg kan rigtig godt lide sådan, du ved, blondiner, og sådan flotte blå øjne, og Ja. så synes det er... Og Justin selvfølgelig. Ja, Justin selvfølgelig, og Christoffer, og Ja. De må gerne have krøllet hår. Justin er her, Christoffer er her, og så er, du ved, det er flot. Det er bare over det hele. Ja. Hvad er jeres yndlingsfarver? Min yndlingsfarver, de er sådan coverfarver, eller hvid eller sort. Min yndlingsfarve, det må nok være sådan, altså tøjmæssigt, så er det nok hvid og sort og grå og sådan, Ja. og men sådan, ellers så er det sådan, så kan jeg rigtig godt lide sådan, Jeg kan godt lide guld og jeg coverfarver. kan godt lide guld og lyserød og blå og sort og hvid, og jeg kan faktisk lide mange farver, Ja, men det kan sådan, jeg også godt lide. og sådan lille Hvilken farve hader du egentlig? grøn og gul og sådan noget. Jeg hader gul. Jeg kan virkelig ikke lide gul. Kan jeg virkelig heller ikke. Prøv at tænke, jeg får sådan godt gul tøj. Jeg har faktisk en gul top, men... Ja, det ved jeg godt. Det, du har den også, det er sådan en... Har jeg? Ikke sådan en... Jeg har sgu da ikke en gul top. Du har sådan en gul top. Det er sådan en... Nej, jeg har ikke nogen gul. Jo, den gør dig rigtig brun. Den er ikke sådan gul, skrinegul, du ved. Sådan, Du har rigtig lagt mærke til mit tøj, hva'? Det er sådan, ja, det er sådan mere sådan, du ved, pastelgul. Som min. Har vi den samme? Nej, din er skrift på, min er bare sådan undertrøj, man kan se igen. Det er ikke så godt. Nå, videre. Nej, jeg ved stadigvæk ikke, hvad du snakker om. Nå. Nej. Hvad er det sjoveste, I har gjort? Altså, jeg laver rigtig mange sjove ting. Altså, vi hopper ud af vinduerne og sådan noget. Hvad er det sjoveste? Hvis vi tager sammen, hvad er det sjoveste, hvis jeg nogensinde har gjort? Det må nok være at løbe efter en bil. Har du gjort det? Til Christoph-koncert. Nå. Men det er nok ikke det sjoveste, for vi har gjort så mange sjove ting. Altså, nogle gange så griner vi i fysiktimerne. Og så slærskil og så siger jeg, I må ikke grine, I er blevet konfirmeret. konfirmeret. Nu må I ikke grine med, I er voksne. Og sådan noget. Ja. Voksne griner ikke. Og sådan noget. Det, er sådan lidt, det gør vi altså. Min mor griner. Griner din mor? Vi kan ikke lide... Ja, min mor hun griner. Hun siger, jeg kan ikke forstå ham, der er fysiklærer. Nej. Men han skal da også sådan ud hele tiden. Han giver også skylden for alting, der sker. Det var ved at brænde. Vi fik engang sådan ild i hovedet og sådan noget, og siger bare, hvad har I gang i? Du ikke engang også, at du var nogen, der tændte for sådan noget ild, og så stod vi præcis stod der, og og så skældte fik ham vi det i ud. hovedet, og så var bare sådan, det er skyld, og sådan noget, bare sådan noget. Men det var det overhovedet ikke. Kæft, mand. Ja. Nå, videre. Videre. Beskriv den perfekte kæreste. Ej, det har vi. Det har vi gjort. Og hvad er det pinligste, I har gjort? Jeg har gjort rigtig mange pinlige ting. Jeg kan næsten ikke engang huske det. Jeg ved Jeg bare, kan ikke huske i dem. dag der har jeg bare gjort mange pinlige Ja, ting. I det har jeg går også. har jeg gjort mange pinlige ting. Ja, vi laver bare mange pinlige ting sådan. Altså, vi kan finde på at gå hen. Jeg kan i hvert fald finde på at bare gå hen og spørge sådan en fremmed. Hey, vil du ikke... Jeg spurgte engang, Så om siger han klokken. gerne ville binde en snop, og så sagde han nej. Ja, det har jeg også prøvet en gang. Men han bandt den. Men det var sådan en eller anden handicappet, gik han til. Nå, det var da ikke så. Det var sikkert finde bukserne. Han stod rigtig sådan noget. Ej, det var ondt. Ja. Videre.
Hvad er din største idol? Jeg har Christopher 2. og Justin Bieber. Ja. Vi har 2. Så det er sådan. Sommer eller vinter? Sommer. Altså, Det kommer an på sådan... ja, jeg kan godt lide vinter, men Det kan jeg jeg skal godt. bare helst være indenfor imens. Ja, og drikke te og sådan nogle ting. Det er sådan, vi drikker te lige nu. Jeg kan også rigtig godt lide efterår. Men sommer, det elsker jeg bare, fordi det er fødselsdag. Ja, Og ja, jeg har også fødselsdag lige i slutningen af sommeren, og så kan jeg gå i bikini, og jeg kan være på Ja, det er bare stranden, og det er dejligt. også sommerferie. Og sådan være ude ved sådan en swimmingpool og sådan noget. Jeg elsker det. Og hvis I skulle være et dyr, hvad ville det så være? Jeg ville nok være sådan en eller anden dyr, der kunne en masse ting. Så. Ja, det ville jeg også nok gøre. Og sådan en menneske jeg godt kunne lide, fordi at jeg ville ikke dø. Jeg vil gerne være en ørn, tror jeg, i USA. Det skal jeg ikke finde på. Ja, ja. Hvad vil du gerne være? Jeg ved det ikke. Et dyr, jeg ved det ikke. Det er faktisk rimelig Jeg ved ikke, hvor en lys BH er henne. I sidder bare derinde, I holder også bare, vi sidder bare ude og laver videoer. Ja. Nej. Vi skal bare lige... Er de ikke derunder? Vins undertøj? Nej. Spørg hende over. Nå, men Jeg ved det heller ikke. Jeg vil nok gerne være sådan en sød dyr. jeg vil gerne være sådan en, hvad hedder det? Jeg skal ind og leve af rigtig mange år. Ja, En skildpadde. en skildpadde. Ja. Der er mange, der ikke kan lide Jeg skildpadde. vil gerne være en delfin. Ja, det vil jeg også gerne. Eller en Nemo-fisk. Sådan en klovnefisk. Jeg er snart ikke Øhm, Ting, du først lægger mærke til ved en person. Deres Det udseende. ja. Men det det er mest selvfølgelig- kigger på, det er dine øjne eller øjenbryn eller hår. Øjne og øjenbryn og næse og mund og Ja, og men det er bare hår, og ansigtet. Det hele, det er også Ja. sådan kroppen. Og ikke sådan fest op, sådan at kigge på kroppen. Bare sådan elevatorblikket. Hvad er koden til din bærbare? Jeg har ingen kode på. Det var Jeg har heller ikke nogen kode. Ja. Jeg kan ikke finde Hvornår rullede du sidst af grin? For en halv time siden, da vi var ude at gå. Ja. Vi griner rigtig meget. Emil, hvad laver du? Et par citater, det vil jeg rigtig gerne sige. If people look like their personalities, there will be a lot of ugly people in this world. Den er dedikeret til dig, CB. Fem ønsker. Okay, det her din. Jeg vil gerne starte. Det er, at ham fra 9. Han finder ud af, hvor sød jeg er. Ja. Og så bliver vi gift. Ja. Og så vil jeg gerne og så vil jeg gerne have lidt længere hår, for jeg har lige fået det klippet og sådan noget. Det er mit ønske. Og så vil jeg gerne have... Og så vil jeg gerne sådan... Holde Se det bare- ud, som om jeg har makeup på, selvom jeg ikke har. Ja, Jeg har faktisk ikke særlig meget makeup på. Vil du ikke gerne være rig eller sådan noget? Nej, så skulle du høre noget. Så vil jeg gerne have 10 mere ønsker. For så har jeg nogle til en anden gang. Jeg vil gerne være finde min sådan Der kommer en rigtig god lige om lidt. Jeg kunne ikke bøve. jeg vil gerne være sådan udødelig, så jeg ikke blev gammel eller noget som helst. Så vil jeg gerne sådan blive gift med sådan den rette. Det er sådan, at de ønsker. Nej, Jeg vil gerne blive gift, jeg er altså, du ved, jeg gider bare ikke, være sådan en, der bare sådan står op og sådan noget. Jeg vil gerne have sådan seriøst. Og så vil jeg gerne det der med at have 10 ønsker mere, så jeg kunne ønske en masse andet. Så vil jeg gerne være rig. Selvom jeg er der, men altså. Du skulle ikke krige. Den er rigtig god, jeg har sådan ventet på den. Okay. Bliver du glad, når folk skriver ting til dig, altså søde, smukke og skat? Og Ja. nej, det kommer an på, hvem det er. Ja. Jeg fik faktisk det spørgsmål en anden dag, sådan, der var en, der skrev sådan, søde, smukke skat og sådan noget. Og jeg var bare sådan, jeg skriver ikke noget tilbage, og sådan bare sådan, kan du ikke lide, når jeg skriver? Jeg bare sådan, nej, det kan jeg ikke, fordi du er mega klammet. Men hvis det var sådan en, Sød, du ved, som hvem du er har derude, Fanine. ja, så ville det ikke gøre noget. Nej. Så det er det samme med mig. Altså, jeg gider ikke blive kaldt sådan
søde eller et eller andet, en eller anden, jeg synes er mega klamt, du må. Can we trigger? Ja. Men vi gider ikke vise jer det. Så kommer der bare et klip lige om lidt, og så nogle mennesker, du vil se, inden du dør. Justin Bieber. Justin Bieber ham også. har jeg jo altså, set. ham har jeg jo set. Men jeg vil gerne sådan se ham igen. Og Ja, jeg vil gerne og se Christoffer, vil jeg Christoffer gerne se et par gange mere. 5 Seconds of Summer vil jeg også gerne synge. Jamen, jeg synes, de er grimme. De synger godt, men de er ikke så Ja, de er ikke særlig flotte, men de må gerne synge lidt for mig. Så tror jeg, Channing Tatum. Og så kan jeg få mig. Kan folk stole på dig? Michael fra Prison Break. Kan folk stole på dig? Ja. Det kommer an på, hvem det er. Ja. Og ikke på noget, men Nej. det kommer alt på, hvem det er. Ja. Hvis jeg ikke kan lide dig, så kan du ikke stole på mig. Nej. Bitch. Yes. Har du høje eller lave forventninger til næsten Husk at sige alting? I. Jeg har sagde jeg rigtig, også. siden for eksempel til min konfirmation, der havde rigtig høje forventninger til dagen og sådan nogle ting, og det er bare ikke min bedste dag, altså. Jeg havde meget lave forventninger, og så blev jeg... Altså ikke fordi jeg havde lave forventninger, men jeg tænkte bare sådan, jeg gider ikke have høje forventninger, hvis det nu er, det bliver sådan kedeligt og ikke sådan. Men det levede faktisk over mine forventninger. Ja, men det var en fin dag, men jeg har mange flere dage, som jeg synes er min yndlingsdag. Og det er sådan lidt forskelligt. Hvis det er noget, jeg er rigtig glad for, sådan noget, ikke? Som jeg virkelig gerne vil have, så sætter jeg ikke så høje forventninger. Men inderst inde, så gør jeg faktisk. Ja. Så jeg sætter nok meget høje forventninger til alting. Ja, det gør jeg nok også. Hvilken sang hører du for tiden? Jeg er begyndt at høre sådan meget Ariana Grande igen. Ja, det er jeg også. Og Ellers for den her video. Hej hej! Hej hej! Hej hej!